I det her eksempel, der vil jeg prøve at gennemgå nogle af de smarte funktioner, der findes inde under matematiske og statistiske funktioner i Excel. Og hvis vi kigger på selve eksemplet, jeg har her, så kan vi se, så har jeg et område her, hvor der står en masse informationer omkring nogle ordrer for nogle forskellige virksomheder. Vi har nogle ordrebeløb, vi har nogle produktnavne, vi har produktnummer, vi har antal per ordre, vi har pris per enhed, vi har år, vi har ordrenummer, vi har land, vi har kategorinavne, så vi har rigtig mange forskellige informationer. Jeg vil prøve at bruge nogle funktioner til at få trukket nogle informationer ud af de data der. Og jeg går herover, der har jeg lavet sådan en lille liste over ting, som jeg godt kunne tænke mig at vide noget om. Og jeg kunne godt tænke mig at få at vide, hvor mange ordrer vi har fået fra den virksomhed, der hedder Quickstop. Og der vil jeg bruge den funktion, der hedder tæl hvis. Og der vil jeg gå op og klikke under flere funktioner, og så ind under statistisk, og så vil jeg gå ned, og så vil jeg finde den, der hedder tæl hvis. Og den ligger hernede. Det område, jeg gerne vil tjekke, jamen det er det område, der er i kolonne K. Det er der, hvor vi har alle firmanavnene, så jeg går ind, og så markerer jeg området, og så sætter jeg kriterier på. Så jeg klikker ned i feltet kriterier, og så skriver jeg QUICK-STOP. Så trykker jeg på tab-tasten, så jeg er sikker på, at der bliver sat anførselstegn på, sådan at Excel ved, det er en tekst. Og I kan se med det samme, så har den identificeret, at der er 6 ordrer fra virksomheden Quickstop. Så siger vi OK. Så kunne jeg godt tænke mig at få at vide, jamen de 6 ordrer der, hvor stort et ordrebeløb står de samlet for. Og der kan jeg bruge den funktion, der hedder sum hvis. Og jeg stiller mig i cellen, hvor jeg vil have mit resultat, og så går jeg op og klikker under matematiske funktioner, og der går jeg ned, og så finder jeg den, der hedder sum hvis. Der. Og der kan vi se, det område, jeg skal undersøge igen, jamen det er det samme. Det er hen i kolonne K, det er der, hvor vi har firmanavnene. Så sætter jeg kriterier på, og det skulle jeg igen være Quickstop, så jeg skriver QUICK-STOP, og så trykker jeg lige på tab-tasten, så jeg får anførselstegn på. Så skal vi have fundet et sumområde, og sumområdet det ligger lige ved siden af i kolonnen, der hedder ordrebeløb. Og der går jeg simpelthen og markerer de celler, der indeholder værdier. Og så kan I se, at resultatet har den allerede regnet frem til, og den viser, at Quickstop de har afgivet ordre for 84.372. Så jeg siger OK. Og så har vi også det på plads. Så kunne jeg godt tænke mig at få at vide, hvor mange ordrer vi har haft, der har et antal over 120. Og der kan jeg bruge den funktion, der hedder tæl hvis også. Og jeg går ind under flere funktioner, og så vælger jeg statistisk, og så går jeg ned, og så finder jeg den, der hedder tæl hvis. Den havde vi der. Og så det område, jeg godt kunne tænke mig at tjekke, jamen det er det område, hvor der står antal. Og jeg stiller mig her i området, feltet, og så klikker jeg herover og markerer området, og så skal jeg sætte kriterier ind. Og kriteriet det er større end eller lige med 120. Så klikker vi på knappen OK, og så med det samme, så kan vi se, jamen der er 10 ordrer, der er lige med eller større end 120. Så kunne jeg godt tænke mig at få et overblik over, jamen de 10 ordrer der, jamen hvor stor et ordrebeløb er det samlet. Og der kan jeg så bruge den funktion, der hedder sum hvis. Så jeg stiller mig i cellen, hvor jeg vil have resultatet. Så går jeg op under matematik. Og så går jeg ned under sum hvis. Der. Og så området, jeg gerne vil undersøge, jamen det er jo antallet igen, så jeg flytter lige rundt på den, så jeg kan markere det. Så sætter jeg mit kriterie på, og det var større end eller lige med 120. Og så sumområdet, jamen det var igen ordrebeløbet. Så jeg flytter lige den her ud til siden igen, så jeg kan markere området. Og jeg sørger for, at markøren den står og blinker henne ved sumområdefeltet. Og så går jeg ud, og så markerer jeg området. Og så kan vi faktisk se, at
De ordrer, vi har for 120 styk og så op efter, de står for en omsætning eller et ordrebeløb på 194.055. Så kunne jeg rigtig godt tænke mig at få overblik over, hvor mange ordrer, der er blevet betalt. Og jeg stiller mig i den stille, hvor jeg vil have resultatet. Så går jeg op og klikker under flere funktioner og vælger statistisk, og så går jeg ned, og så finder jeg den funktion, der hedder tæl-v. Og tæl-v, den har den egenskab, at den tæller, om der er indhold i en celle. Og den er fuldstændig ligeglad med, om det er tekst eller tal. Den tæller kun cellen, hvis der er noget indhold. Og der kan I se, der har vi en fin kolonne her, kolonne L. Og der er registreret, om ordrerne er betalt ved hjælp af et kryds. Så jeg markerer simpelthen det område her. Og så kan I se, at så siger den, at den har fundet indhold i de 19 af cellerne. Det vil sige, at de 19 af ordrene, de er betalt. Så det var en smart måde at bruge funktionerne tæl, hvis, sum, hvis, tæl og tæl-v.